Jeg vil gerne fortælle lidt om klichéer. Og klichéer er sådan lidt en nedslidt sproglig. Teorien bag klichéer, det er, at klichéen er en modsætning til den kreative nydannelse af ordsætninger. Og oftest er klichéen et billedligt fingeraftryk i en billedform. Klichéer er også et forsøg på at skrue et udtryk stilistisk op i et særligt leje, f.eks. op til poetisk. Nogle eksempler kunne være, at kun fantasien sætter grænser, men fantasien har ingen grænser. At lægge øre til er også et eksempel, hvor man simpelthen bare lytter til noget eller hører på noget. Man kan også sætte sig selv på landkort, hvor man gør sig selv bemærket. Man kan også blive langt betrækket, altså at man er langsom til at reagere. Den oplevelse eller reaktion, man sådan får af de her klichéer, det er, at det opleves tit som noget negativt. Men i dagligdagens mundtlige kommunikation er klichéer nødvendige som trygge og indforståede holdepunkter. Men stadig, hvis der er mange, så opleves det stadig negativt. Fælles for dem alle er, at de er abstrakte og informationsfattige.